fødselsdag hjemme på. Kender du det, at man sidder med hånden ned i en skål slik? Men det virker helt forkert, for det må man ikke. Nogle mennesker fyrer den af og drikker alkohol både nat og dag. Det er faktisk okay, hvis det ikke bliver en helt normal skik. Bliver en helt normal skik. Men der er en ting, som er legitim. Noget du kan gøre, hvis du ellers bare tør. Så vask dine hænder, tør dine øjne. Det der kommer nu er helt ud af løgn. Tænk over hvad der rimer, når klokkerne kimer. Og fejrer tidspunktet lige nu er helt specielt, og uden at du behøver at tænke på andet end det du vil gøre, når ovnen går op og varme blæseren køler. Det er din fødselsdag, du skal have hjemme bag med fødselsdagsflag. Det er din fødselsdag, du skal have hjemme bag med fødselsdagsflag. Som en storm i et glas vand, som en kvinde der gør sig i stand over det ganske land, flager alle for dig, fordi de kan. Det er din fødselsdag, du skal have hjemme bag med fødselsdagsflag. Det er din fødselsdag, du skal have hjemme bag med fødselsdagsflag. Det er din fødselsdag, du skal ligge klar til lykke sagt med kærlighed hjemme bag. Fødselsdagsflag og hjemme bag, og tillykke med denne dejlige dag. Her er min fødselsdags bag.